Ja, men jeg glæder mig til at komme til at spille. Det bliver fedt. Kom til at møde publikum og alle spillerne, så det bliver dejligt. Du var i Helsingborg for 2 veckor sedan og provtrænede med laget. Hvad fik du for udfattning om dine lagkammerater da? Jeg fik en rigtig god opfattelse af mine holdkammerater. De var rigtig dygtige, og jeg glæder mig til at lære dem bedre at kende, og de kommer også til at lære mig bedre at kende, så det skal nok blive rigtig godt. Kan du berätta lite om vilken typ av fotbollsspelare du är? Ja, men jag vill gärna spela fotboll. Jag är stadig forsvarsspelare, så jag stadig gör allt för att de andra inte scorer. Det är mitt primära jobb, men jag vill gärna spela fotboll längs jorden. Och det är sån jag har det, och så må vi se. Du kommer från Horsens. Kan du berätta lite om din fotbollskarriär hittills? Ja, jeg kommer her senest for Horsens, og har spillet der i snart 2 år. Og inden da så spillede jeg Lyngby i København, hvor at jeg har fået min opvækst, og det er derfor at jeg ligesom har fået min profil, og det er også mange af de ting, som kom fra Lyngby, det er også det er sådan jeg gerne vil spille fodbold med langs jorden og godt pasningsspil. Hvad ved du om svensk fodbold? Jamen, jeg ved noget. Altså, jeg kender godt mange af holdene, har spillet træningskamp mod dem i opstartsfasen med nogle af de danske hold, jeg har spillet for. Så jeg kender godt, hvordan det er. Men jeg glæder mig til at lære endnu mere om det. Så det bliver spændende. Du er jo her på et lån frem til sidste juli. Hvad håber du kunne bidra med her i klubben? Jamen, jeg håber at bidrage til masse sejre og forhåbentligvis holde nullet og masse sejre og give publikum en god oplevelse. Det er vigtigt. Så lykke til. Tak.